Denne podcast handler om, hvordan man ud fra nogle månedlige klimadata, som her fra Geografforlagets klimastationer, kan lave en standard hydrotermfigur i et regneark, og eventuelt til sidst indsætte den lavede hydrotermfigur i et tekstbehandlingsprogram. Vi har her nogle klimadata for København i Danmark. Det, som vi er interesseret i, det er temperatur og nedbør, som de står her. Og de data, dem tager vi så over i vores regneark, som I allerede kan se her. Det man så gør i regnearket, det er, at man markerer rækken med månederne, og man markerer de to rækker med henholdsvis temperatur og nedbør. Og så er man ellers klar til at begynde at indsætte. Så siger man indsæt, og så herover vælger vi så et søjlediagram, og det er bare sådan en helt almindelig 2D søjlediagram. Sådan. Og vi kan lige gøre det lidt større, så vi bedre kan se, hvad det foregår. Sådan. Nu skal man ikke lade sig forskrække af, at det er 2 rækker søjler, som jo egentlig ikke er det, vi vil have. Vi vil gerne have 1 række søjler og 1 kurve. Men det kan vi heldigvis ændre på ved at sige skift diagramtype. Sådan der. Og så ændrer vi det til en kombination. Vi kan så selv vælge den rigtige kombination, den der passer til en hydrotermfigur. Og det er, når temperaturen er en kurve, sådan, og når nedbøren er søjler. Og så skal vi huske, at nedbørsdataene, de skal hænge på den sekundære eller på anden aksen. Og det var umiddelbart, hvad vi kunne lave om her. Så kan vi gå tilbage igen. Så kan vi se, nu passer det fint med farven på nedbørssøjlerne, men vi skal have lavet farven om på temperaturkurven. Nu har vi markeret den. Så kan vi ændre den herover med stregen, hvor farven skal være rød, som det passer sig ved en hydrotermfigur. Så har vi 2 små ting, vi lige skal have ændret yderligere. Vi har teksten ned til aksen. Den ændrer vi under navne, her hvor vi formaterer aksen, og siger, at de skal ikke stå ved aksen, de skal stå lavt. Sådan. Og diagramtitlen bør vi jo give en lidt mere beskrivende titel, en lidt mere beskrivende indhold. Vi kan jo sige København, Danmark. Sådan. Og så er vi sådan set klar, hvis vi lige flytter cursoren, så er vi sådan set klar her fra Excel. Så kan vi gå tilbage til Word, eller gå over til Word, hvor vi har en klimaopgave, som vi forestiller os, vi har en elev, der hedder Børge i 2Q, der er ved at skrive en opgave om København, og som har brug for en hydrotermfigur. Han har allerede markeret, at han får brug for at indsætte en hydrotermfigur i sin opgave. Sådan, nu laver vi lige plads til den. Og så kan han bruge den funktion, der hedder indsæt, tage et skærmbillede, og han kan tage et skærmklip. Så får man så åbnet det dokument, man arbejdede med før. Man arbejdede i Word-dokumentet. Så markerer han, her har vi vores hydrotermfigur fra København, Danmark. Rammer den ind, giver slip, og så plong, så er den direkte tilbage i Word-dokumentet. Og således så har vores ven Børge fået lavet sin hydrotermfigur og indsat den i sit dokument. Han kan jo så gå tilbage til Excel og så huske at gemme med et passende navn. Så han har sin hydrotermfigur til, hvis han skulle lave noget for andre steder, eller hvis han skulle få brug for den i andre sammenhænge. Det var slut på denne podcast om, hvordan man laver en hydrotermfigur i et regneark.